De havde ligget der i næsten 1000 år, før arkeologerne begyndte at grave ved Trelleborg i Slagelse, og fandt ud af, hvad de kæmpe store cirkelrunde volde af jord egentlig var for noget. De var resterne af en kæmpe stor vikingeborg. Et fund, der skulle vende op og ned på forestillingerne om de primitive vikinger. For det var en verdenssensation, at vikingerne havde formået at bygge så teknisk avanceret, så stort og så geometrisk præcist. I den følgende tid fandt man ikke mindre end 4 ringborge fordelt ud over Danmark. Nonnebakken på Fyn, Fyrkat ved Hobro og Trelleborg ved Slagelse, og så Aggersborg ved Limfjorden. Og da man først begyndte at grave, fandt man rester fra huse, langhuse, der må have været imponerende på deres tid. Alt planlagt og udført efter en stram geometrisk plan med præcise cirkler og rette vinkler, og portene placeret efter de 4 verdenshjørner. Borgene var sandsynligvis militære anlæg. Der var en ringvold, en voldgrav udenfor, 4 overbyggede portåbninger, et indre gadesystem med 4 store firlængede gårde inden for voldene. Alle 4 borge er ens, bortset fra Aggersborg, hvis diameter er dobbelt så stor. Der er ingen tvivl om, at den samme person står bag udførelsen. Det er sandsynligt, at det er Harald Blåtand, der har bygget de 4 ringborge. For borgene kan alle dateres til omkring 980, som er kort efter at Harald lader Jellingestenen rejse. Her fortæller han vidt og bredt om, at han har samlet Danmark og gjort danerne kristne. Måske har de 4 ringborge været kongelige magtcentre, så Harald kunne kontrollere sit store nye rige. På borgene har man nemlig fundet rester efter soldater, men også efter kvinder og børn. Men borgene får kun lov at eksistere i ganske kort tid. Fyrkat brænder ned ved en voldsom brand og genopbygges aldrig. Også de andre borge står kun kort tid, måske kun få år. Måske havde Harald magtfulde fjender, der ville slette alle spor efter ham. Det var ikke alle, der brød sig om, at Harald ville kristne danerne. De opfattede det som et knæfald for det tysk-romerske rige. Udviklingen gik stærkt i vikingetiden. Masser af udenlandsk indflydelse, nye skikke, ny religion. De 4 ringborge står som helt unikke levn fra en voldsom tid i Danmarks historie og gemmer stadig på masser af hemmeligheder, som forskerne venter på at afdække.